Titel: Gud er kærlighed, evigt liv og sandheden om døden. Beskrivelse: Gud er kærlighed, en barmhjertig fader, der aldrig glemmer sine børn. Han hører hver bøn og ønsker at velsigne og helbrede, men ofte møder mennesker elendighed, sygdom og vanskeligheder, fordi de har åbnet åndelige døre gennem forkerte valg, ulydighed, gamle pagter eller mangel på omvendelse. Når nogen holder Guds lov, ærer hans bud og lever i daglig omvendelse, viser Gud helbredelse, befrielse og velsignelse, som det står skrevet i 2. Mosebog 5-26. Men hvis en person lever i bevidst synd, lukker han døren for, at Gud kan handle, fordi han respekterer den frie vilje. Når Bibelen siger, at Gud tugter den, han elsker, Hebræerne 12-6, er det, fordi han ønsker at rette og bringe nærmere til sig. Lidelse er ofte en konsekvens af sprækker, der tillader fjenden at handle. Fjenden er som en brølende løve, der går omkring og søger, hvem han kan opsluge, 1. Peter 5. Derfor er overvågenhed og omvendelse nødvendigt. Gud kalder sit folk til at vende tilbage til ham og holde hans bud. For han er en kærlig fader, der ønsker det bedste for sine børn. Hvis du går igennem prøvelser, skal du forstå, at Gud er med dig for at styrke din tro, men han venter på din forandring for at lukke de døre, som fjenden bruger. Åbn dit hjerte, omvend dig, lev i overensstemmelse med ordet, og du vil se Guds gerning. Han vil give dig liv i overflod, Johannes 10:10. Han opretholder dig med evig kærlighed, Jeremias 1:13. Ved sådan, Herre Jesus, jeg erkender, at jeg har åbnet døre for fjenden til at virke i mit liv og i min familie. Jeg angrer al synd og alle forkerte pagter. Tilgiv mig, rens mit hjerte, hjælp mig at leve efter dit ord. Luk hver dør, der er åben for fjenden. Beskyt mit hjem og mit liv med dit dyrebare blod. Befri mig fra al åndindflydelse og fyld mig med din hellige ånd, så jeg kan vandre i sejr og fred. Jeg modtager dig som min herre og frelser og stoler på din nåde og barmhjertighed. I Jesu navn. Amen. Bibelen lærer, at når nogen dør, vender kroppen tilbage til støv, og ånden lever videre. Prædikeren 12:4. Åndens skæbne afgøres af tro og lydighed mod Gud. Den, der er i Kristus, går til paradiset. Lukas 3:40. Den, der ikke er i Kristus, går til Hades. Lukas 16:2-23. Der findes ingen søvn eller udslettelse. Ånden bevarer bevidsthed, minder og følelser, som i beretningen om den rige mand og Lazarus. Der sker ingen ændring af skæbne efter døden, for Hebræerne 9:7-20 siger, at dommen kommer derefter. Mellem døden og opstandelsen hviler de frelste i Herrens nærvær, og de fortabte venter på dommen i pine. Lukas 6:7. Ved opstandelsen får de frelste uforgængelige legemer og vil leve evigt med Gud. 1. Korinther 5:52-53, Åbenbaring 20:4-6. De fortabte vil også opstå til domfordømmelse, Åbenbaring 20:15. De frelstes evige mål er den nye jord uden smerte eller død, Åbenbaring 1:2-4. De fortabte vil gå til ildsøen, Matthæus 25:41, Åbenbaring 20:5 maj. Dæmonerne er ånder af faldne engle, der blev kastet ud af himlen. De formerer sig ikke som mennesker, men spreder sig ved at påvirke mennesker, korrumpere sind og fremme løgne, ideologier og falske religioner. Matthæus 12:40-43. For at være sikker efter døden må man være i Kristus. Johannes 4:6. Det er nødvendigt at leve i daglig omvendelse. For Johannes 1:9. Ha' et rent hjerte. Matthæus 5:8. Undgå mørkets gerninger. Efeserne 5:11. Vær overvågen. Matthæus 24:40. Og forblive trofast indtil enden. Åbenbaring 2:10. Hvis du endnu ikke givet dit liv til Jesus, så bed sådan. Herre Jesus, jeg erkender, at jeg er en synder og har brug for din tilgivelse. Jeg tror, at du døde på korset for mine synder og opstod for at give mig evigt liv. Jeg modtager dig nu som min herre og frelser. Tilgiv mine synder, rens mit hjerte, hjælp mig at leve for dig hver dag. Tak, fordi du frelser mig og bevarer mig indtil enden. Amen. Døden er ikke enden, men begyndelsen på evigheden. Hver person vil blive dømt efter, hvordan han har levet. Der gives ingen ny chance efter døden. Øjeblikket til at beslutte er i dag. Vend dig til Jesus, giv dit liv til ham og lev for at behage ham hver dag. Må Gud velsigne og bevare dig altid.